alle sammen. Og det her, det er min kanal, og jeg er i gang med at lave en video med mig. Ja, og min lille søster. Hende derovre. Vi kan se hende. Ja, hende der. Hende der her. Okay. Og husk at, fordi min video kan ikke blive så lang. Åbenbart mærkeligt. Nå. Husk at subscribe til min kanal. Husk at skrive noget i boksen, hvad I synes om videoen. Og husk at like Ida Vestads videoer. Og husk at like Rom Samsø, Rom Kaja og Alexander Husum. Og Lasse med handen, hvis I tror nok det er ham. Det var det. Og bare lige for at sige, jeg er ude og hoppe. Prøv lige at se her, hvad jeg kan. Prøv lige at se her, prøv lige at se her. Prøv lige at holde mig. Bare hold det sådan der. Prøv lige at se her, hvad jeg kan. Oh shit. Jeg kunne godt. Nå.